navn er Elias Ehlers. Jeg tror altid, jeg har været sjov, men jeg tror ikke, jeg har sagt så meget sjov. Jeg tror mest, det havde inde i mit hoved i starten. Det var det mest, når jeg sad og tænkte, hehe. Jeg tror ikke altid, jeg har udtrykket, jeg var sjov, men jeg tror på et eller andet plan altid, jeg har været det. Men nok ikke lige så meget. Nu dyrker det jo lidt mere. Jeg har lyst til at sige noget negativt om mit tøj, men det synes jeg slet ikke, jeg behøver. Jeg tror aldrig rigtigt nogensinde, der er nogen, der har forklaret mig, at jeg var sjov. Sådan før jeg begyndte at lave stand-up, så kommer folk hen og siger, det var skæg. I det bitte, jeg er med i aften, der er allermest spændt på den, der handler om dumme eksperter. Fordi de findes ikke. Der er en ekspert, der har lavet en undersøgelse af luften i København. Ekspert er måske det forkerte ord. Der er et p-kode, der har lavet det. Og det gode resultat, hun mente, han nåede frem til, det var, luften er kraftfremkaldt. Jeg sidder og læser det i en avis en aften, hvor jeg måske i forvejen er lidt paranoid over, at verden er ved at smelte, og så får jeg at vide, at luften er kraftfremkaldt. Hvordan skal jeg reagere konstruktivt på det af p-kode? Luften er kraftfremkaldt. Der var en uge eller sådan noget, hvor hver gang jeg åbnede en avis, så var der en eller anden ny undersøgelse, der forklarede mig, at nu kunne jeg heller ikke spise rugbrød, og det var også usundt at drikke mælk, og luften i København er kraftfremkaldende. Sidst sad jeg bare til en, hvor jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre for ikke at dø i morgen, fordi jeg bare blev syg af alt. Så det opstod egentlig bare ved den der frustration og paranoia over, at alt lige pludselig er farligt. Og så begyndte jeg bare at skrive på det, og prøvede sådan at finde en vinkel. Og så tog jeg selvfølgelig bare de aller værste ekspertundersøgelser, for eksempel det her med, at luften er giftig, eller at man ikke må drikke mælk eller rugbrød er farligt, fordi i alle de ting er der også noget, jeg ikke kan leve uden. Jeg er på indbygget net, som en russisk roulette, hvor bare man siger. Rugbrød, nej, jeg kan have noget fedt i. Frugt, nej, sprøjtet, og så ender man jo tager en lever på sig, fordi den er mega klam, men ikke farlig. Og så skrev jeg det ned, og så prøvede jeg at gå på scenen med det, og så fandt jeg ud af, at det var ikke så sjovt. Og så gav jeg den sådan lige lidt mere peber. Måske fordrejede sandheden en lille bitte smule, men ikke for meget. Til udgangspunkt i det rigtige. Og da jeg så gjort det, og tænkte, den lige manglede noget ekstra, så begyndte jeg at gå på de der eksperter, som siger, at vi er 99% sammenlignelige med noget genetisk. Og så lagde jeg bare være med at sige genetisk. Det aller værste, de er nemlig, hvor jeg sidder og tænker, hvorfor bruger I penge på det pis? Det er de der undersøgelser, der viser, at mennesker er 99% identiske med noget overhovedet. Ej, det er det svært. De mest populære ting, vi er identiske med, det er delfiner og chimpanser. Og svin. Tak. Jeg forstår ikke. Jeg kan ikke se ligheden. Jeg har aldrig nogensinde kigget på et svin, der rullede sig i sin eget lort og tænkt, se den mærkelige gris, den leger menneske. Hvis jeg fik 100 chancer for at rulle mig i bag, ville jeg gøre det 99 gange. Jeg var rigtig tilfreds, fordi den fik en super god modtagelse. Nu har jeg en positiv energi omkring den. Men jeg kunne ikke rigtig bruge grinene til noget, fordi den aften grinede de af alt. Det lyder arrogant, men det er det ikke. Nogle aftener så griner publikum af alt, så kan man stille sig op på scenen, pege på en og sige, du er bøsse, og så griner de bare helt vildt. Og hvis de gør det, så er det meget svært at afgøre, om ens jokes virker. Jeg har ikke så mange overvejelser med hensyn til opbygning, og hvordan man afslutter det, og hvordan man gør i midten, og hvad vi kan gøre for at gøre det der sjovere, og hvordan kan vi gøre det der mere overraskende. Sådan nogle rent tekniske ting, hvor man kan sidde og kigge på en joke og bygge det bedre op, det kan jeg ikke endnu. Men man har en formel, der gør, at man godt vil starte joken med en let joke, som alle lige kan lide. Så vil du begynde at komme med de lidt længere jokes. Og så til slut vil du måske gerne have en eller anden form for konklusion, nøjagtigt som hvis man skriver en opgave. Du vil godt have et eller andet, der ligesom runder af og siger, nu er jeg færdig. Hvis jeg føler, folk også det er mere naturligt, at du går og snakker om det andet. Jeg synes stadigvæk, at andre folk er sjove. Men man sidder og analyserer det ubevidst, når man ser andre folk optræde. Det er ikke sådan noget, jeg sidder og tænker, okay. Så tror jeg det. Man sidder bare inde i sin hjerne, ser joken. Og når punchline så kommer, det som skal være sjovt, så sidder man og tænker, ja, yeah, det kunne jeg også have skrevet. Og så kører det videre. Og man sidder måske og tænker, ja, det er sjovt. Det synes jeg også er sjovt. Det ville jeg godt have skrevet. Men man sidder ikke og griner så meget mere. Det er sådan helt ubevidst, der sidder man bare og opdager, hvordan joken er skrevet, og opdager, hvordan det er sat sammen. Så det skal virkelig være en ny tanke, eller en helt anden måde at tænke og skrive på, end en selv, før man bliver underholdt. Om komikeren er det moderne svar på den grædende klovn. Jeg synes, at man kan være det nu og da. Jeg er det nok lidt. Det kan godt være, jeg er det lidt. Jeg ved ikke. Jeg var det måske lidt i starten. Jeg er det ikke så meget mere. Jeg tror, de nye er det lidt. Folk, som lige er startet, fordi det er så absurd hårdt at stå på en scene og snakke i 10 minutter og ikke være sjov. Det er simpelthen så modbydeligt en oplevelse. I hvert fald, når man er ny, fordi man ikke har vendet sig til, at det er okay. Man er bange for, at alle folk hader en, og man ikke kan få lov at optræde igen.
Og så er der selvfølgelig nogen, som bare aldrig nogensinde vender sig til at optræde, som sikkert lidt er den grædende klog. Jeg tror, jeg bliver ved med at lave stand-up indtil, at jeg kommer til at optræde i sådan en sal her, hvor det kun er mig, der kommer ind, og så er der ikke andre. Så længe der er nogen, der gider købe billet eller hyre mig, så bliver det.